Goddag og velkommen. Mit navn det er Anders, og jeg vil være ordstyrer i den her dialog, jeg vil gerne med at iværksætte. I dag vil vi belyse et emne, der er meget aktuelt nu om dagen, nemlig den nye folkeskolereform, som trådte i kraft i sommeren 2014. Jeg har to eksperter med mig her i studiet, Frederik Ravn og Amanda Wirnfeldt, som har foretrækket nogle undersøgelser på emnet. De har været ude på folkeskoler, privatskoler og friskoler, og blandt andet også adspurgt nogle af Odenses borgere, som har en eller anden tilgang til den nye folkeskolereform, som for eksempel forældrene. Og jeg kunne starte med dig, Frederik Ravn. Hvad var det for en tilgang, I blev mødt til den nye skolegang hos eleverne? I undersøgelsen der har vi især haft fokus på forslaget om mere motion og bevægelse i timerne, om det i praksis gavner elevernes koncentration i timerne. Den nye folkeskolereform har nemlig gjort det obligatorisk at have mere bevægelse i skoletiden, da statistikker fortæller, at motion gavner koncentrationen, og det er vigtigt, når skoledagene de er blevet længere. Og altså lærerne de har skulle sammensætte bevægelse med undervisningen. Yes, og som vi ved, så er det jo selvfølgelig en idé, der er truffet af politikerne, men så vil vi se, gavner det egentlig, og fungerer den her bevægelse egentlig, som den skal, Amanda? Altså vi har foretaget en uafhængighedstest, hvor vi har opstillet en nulhypotese, der siger, at eleverne og lærernes syn på mere motion og bevægelse i timerne er det samme. Og vi har så fået en p-værdi på 45,3%, og derfor kan vi ikke med et signifikansniveau på 5% forkaste hypotesen, da der er 45,3% sandsynlighed for, at lærerne og elevernes syn på mere motion og bevægelse i timerne er det samme. Okay, så det er jo meget flotte matematiske ord, du bruger her, men hvad viser stikprøven i? Ud fra vores resultater af stikprøven, der kan man se, at faktisk 70% af eleverne mener ikke, at de 45 minutters daglig bevægelse bliver opfyldt i timerne. Reformen siger, at der skal være mindst 45 minutters bevægelse i skoletiden, og det kan man jo så konkludere, at det ikke bliver overholdt. Så kvaliteten af bevægelsen i skoletiden lever ikke op til den forøgelse i koncentrationen, som reformen prøvede at opnå hos eleverne. Okay, så eleverne har faktisk haft lidt negativ holdning til hele det her forløb med bevægelsen. Nemlig. Ja. Og til dig, Frederik, stemmer lærernes holdning til det her forløb med bevægelse i modulerne overens med elevernes holdning? For at drage en parallel til vores stikprøve igen, så står lærernes svar meget neutrale til om kravene til den daglige motion bliver opfyldt. Det står rimeligt 50-50 mellem et ja og et nej. Og så kan man jo så diskutere, om det er tilstrækkeligt eller nok, at 50% af lærerne synes, at kravene til den daglige bevægelse ikke bliver opfyldt. Man kan i hvert fald se ud fra vores statistik, at eleverne er temmelig utilfredse med, at bevægelsen i undervisningen ikke bliver opfyldt. Hvilket er temmelig bekymrende, da de samtidig mener, at de tror, det vil kunne hjælpe på deres koncentration, i og med, at de har fået længere dage, og de dermed har brug for den her ekstra koncentration. I og med, at man foretager sig sådan nogle stikprøver og undersøgelser her, så der er altid nogle usikkerheder og fejlkilder. Er det noget, I har oplevet i den her stikprøve, I har foretaget jer? Ja, altså der vil jo altid være skjulte variabler, når man foretager sådan en undersøgelse her. Altså blandt andet kunne en skjult variabel være, at der ikke er taget højde for de elever, der går på privatskoler og friskoler, fordi de er jo ikke underlagt skolereform på samme måde. Så de har blandt andet ikke lektiecafé. Så her burde vi for eksempel have haft en tværmulighed spørgeskema, der hed, hvor man kunne svare ved ikke. Så de her elever fra privat samt friskoler sådan forekom neutrale. Okay, så de blev faktisk tvunget til at tage en holdning, enten positiv eller negativ til det. Netop, ja. Og en anden fejlkilde kunne være, at repræsentativiteten er begrænset i det, vi har spurgt en andel af elever, lærere og borgere i Odense. Dog selvom der er den her undersøgelse, eller usikkerhed i undersøgelsen, betyder det ikke, at undersøgelsen ikke kan bruges. Vi har i vores undersøgelse arbejdet med et internetbaseret spørgeskema-system, CVExact, som på grund af tilfældige omstændigheder har mistet en masse af vores respondenter, og vi har dermed ikke fået det antal svar, som vi havde regnet med. Og lige et hurtigt spørgsmål til slut. Synes I, at der er en hovedsagelig negativ holdning til den nye folkeskolereform? Ja, helt sikkert. Man kan i hvert fald mærke på både elever og lærere, at de er temmelig utilfredse med den her nye folkeskolereform, da de ikke mener, at kravene, som politikerne har stillet for den, ikke er blevet opfyldt. Og dermed kan man mærke, at der er den her klare utilfredshed. Ja, helt sikkert. Altså, jeg er virkelig chokeret over de resultater, vi har opnået. Yes.
Det var det for i dag. Tak for nu.